Når nordjyske firmaer vil frem i verden, producerer de enten ude eller hjemme. Men hvilke fordele er der ved outsourcing? Hvilke er der ved at producere på hjemmebanen? Det skal vi høre om her, hvor vi også skal ud i det åbne arbejdsmarked med risici for løntab og social dumping. Gæster i studiet er borgmester i Vesthimmerlands Kommune, Knud Christensen, og tidligere formand for Dansk Metal i Aalborg, Kurt Nielsen. Velkommen til debat om det nordjyske arbejdsmarked. Outsourcing, insourcing, åbent marked, det er noget, som gjorde i hvert fald fagbevægelsen betænkelig før i tiden. Kurt Nielsen, hvad siger du generelt om det at outsource? Jamen, det er jo ikke mig for, hvis jeg siger på den måde. Nej, jeg synes jo, at der kan selvfølgelig være en mening i at outsource. Altså, hvis det er sådan, man ikke kan producere tingene herhjemme, og man kan få det lavet meget billigere i Kina eller sådan noget, altså en almindelig produktion af plastikdimser eller hvad det nu kan være, ja, så kan jeg da godt se ideen i det, og der er også gode eksempler på, at man ved at outsource noget af produktionen har kunne egentlig både bibeholde produktionen i Danmark, men også øge produktionen i Danmark ved, at man har lavet en outsourcing. Så det er ikke bare skidt, kan man sige. Og man kan vel egentlig også outsource til underleverandører, danske underleverandører. Det vil du være glad for. Men det vi snakker om, det er til udlandet, ikke også? Ja. Godt. Knud Christensen, er du mere åben over for tiltag fra udlandet? Jamen, jeg er fuldstændig åben over for tiltag fra udlandet. Såvel virksomheder, der kommer og producerer her, som vi outsourcer og får produceret ude i verden. Et lille land som Danmark har virkelig behov for at være, kan man sige, fuldgyldig medlem af EU, det indre marked, hvor vi netop kan være med til at udvikle de produkter. Og det viser sig, at mange af de produkter, som vi har produceret herhjemme igennem mange år, der har det knævet med netop at få det produceret til konkurrencedygtige priser. Og derfor er det jo en fordel, at man netop kan outsource nogle ting og så få det produceret ude i verden. Mm. Du har selv et entreprenør- og murfirma. Har du haft problemer? Ja, det må vi sige, at vi faktisk har lige PT. Og et er jo, at vores industri, at de får tingene lagt ud og får det produceret i Kina, som Kurt siger, og andre forskellige steder, med håndværksvirksomheder. Det er mere synligt, fordi det er et spørgsmål om, at vi importerer arbejdskraft her til landet. Og det er vi, kan man sige, begyndende behov for, netop at få, kan man sige, nogen, der er specielt uddannet til at løse de der forskellige dagligdags opgaver i håndværksvirksomheder. Det er mere synligt, og det er noget, at det betyder mere for, kan man sige, både fagbevægelsen og arbejdsorganisationer i det hele taget. Men altså, jeg siger bare, det her, det handler jo om, at vi netop får udført det arbejde under overenskomstmæssige forhold og arbejdsforhold og det hele, sådan at det er et spørgsmål om udnyttelse af en arbejdskraft. Det er et spørgsmål om, at vi får opgaverne løst i Danmark. Ja. Kurt Nielsen, outsourcing og det åbne arbejdsmarked er måske kommet for at blive i Danmark, ikke? Og så skal vi vel have det bedste ud af det? Jo, men det får vi sådan set også. Det vi nu kan se i dag, nu skal jeg ikke snakke om byggeri på det her område, men i hvert fald i industrien og i jernindustrien, som jeg ved er bunden af, der viser det sig faktisk, at 3 ud af 10 virksomheder, de tager arbejde hjem igen. Fordi at fleksibiliteten og de totale omkostninger ved at få produceret i udlandet, blandt andet i Polen. Altså det bedste eksempel, det er for nylig her, Hagens Fjeder. De har jo taget deres produktion hjem fra Polen, de har lukket deres virksomhed i Polen og startet op med nogle nye maskiner osv., som er effektive. Og med den arbejdskraft, som de har på Hagens Fjeder, som er meget fleksibel, dygtige medarbejdere, jamen så kan det bedre svare sig at lave det her. Ja, og det er jo lige præcis det, som der var, da man startede med den her outsourcing her. Der kunne man nøjes med at gå til Polen, fordi der var det jo, kan man sige, fantastisk. Nu er det så, kan man sige, omkostningen der, den er så også, kan man sige, blevet dyrere. Og derfor skal man så en tak længere ud i Østen for netop at få det produceret billigere. Derfor ser vi netop, at der sker en insourcing det år her. Fordi det med at outsource det hele og få, kan man sige, et andet land, et andet sprog osv. til at producere de her varer, det gør også, at der er nogle produktionsfejl. Og de produktionsfejl, de koster også en ting. Og derfor er der nogle virksomheder, der går op med sig selv. Nu er prisen, den er så dyr at få det produceret i Polen.
Og nu har vi en bedre styring ved, at vi netop tager, kan man sige, vores produktion hjem igen. Så det har været en udviklingsproces, og det gør jo så også, at kan man sige, for eksempel Polen er jo blevet, kan man sige, meget mere moderne, og den udvikler sig rigtig meget. Så det har vi også bidraget til, at det netop kan ske en udvikling af for eksempel Polen, hvor det viser sig, at dygtige produktionsvirksomheder, men omkostningen, den har hele tiden betydning, og derfor er der nogle virksomheder, blandt andet den Kurt siger der, for nu er, at produktionen i Danmark, det er faktisk okay. Fordi nu har man oplært de medarbejdere, og nu flytter nogle af de medarbejdere måske også med her. Kurt Nielsen? Nej, men jeg vil godt sige, at det er ikke kun Polen. Altså, du kan også godt tage Kina. Du kan også tage eksempel med lysfabrikken ned i Aarhus, SGM. Han har lige flyttet hele sin produktion fra Thailand til Aarhus. Mm. Og det samme kan vi tage Martin op i Frederikshavn. De har flyttet hele deres produktion fra Kina, lukket den ned og taget den hjem. Og det har de gjort, fordi det blandt andet var for mange fejl. Der var for lidt leveringssikkerhed, og omkostninger stiger også i Kina, uanset hvad. Og så er der en ulempe med, at de kopierer de nye varer og laver den på en anden fabrik, sådan det lige. Jamen, sådan er det jo. Og det kan man spørge Martin efter. Det er det, de bruger som argument. Lidt tilbage til Polen. Jeg tror også, at Danmark måske finder en anden underleverandør, når de skal lave en jernbanebro over Limfjorden. Ja. Det bliver nok under andre betingelser næste gang. Men nu skal vi høre, hvad arbejdsmarkedsforsker Henning Jørgensen, han overordnet siger om out- og insourcing. Outsourcing, det har der jo været meget af i den globaliserede verden for det danske arbejdsmarked. Hvad betyder det egentlig, outsourcing? Ja, det betyder, at virksomheder lægger produktionen ud, sådan at de får en underleverandør i udlandet. Og det gør de typisk, fordi de vil have billigere lønninger, de vil have omkostningerne sænket. Det kan også være, at de regner med, at de har en mere fleksibel arbejdskraft, eller de mangler arbejdskraft derhjemme. Det kan også være adgang til de nye markeder. Men først og sidst, så er det argumentet, at vi vil have nogle billigere omkostninger, og derfor flytter man produktionen ud. De virksomheder, der har flyttet produktionen ud, der er det mere end hver femte, der nu tager det tilbage igen. Og det er jo fordi, man er blevet skuffet på de udenlandske arbejdsmarkeder. Så det at være i Kina, så er det jo ikke sådan, at det altid er den bedste produkt, du får ud af det. Kvaliteten af arbejdet betyder jo uendelig meget. Det er ikke sikkert, det er samme loyale arbejdskraft, du har som herhjemme. Det kan jo for eksempel være en eksempel på en lysvirksomhed i Frederikshavn. Lys er jo mange ting. Og der troede de kunne flytte ud og få det meget billigere. Det gik også godt i starten, men så viste det sig pludselig, så kom de kinesiske arbejdere altså ikke på arbejde. Og så fandt de ud af, hvad er de så sket? Ja, de havde jo gået over til en kinesisk virksomhed, hvor de havde taget produktideen med over, og pludselig var det udkonkurreret af en kinesisk virksomhed. Derfor har de taget produktionen tilbage igen. Det er insourcing. Ja, jeg kan ikke tyde mig for at sige, at vi har med Gistrup Film og jeg lavet debatter om EU's patentdomstol, og den kommer der nok til sin ret i fremtiden, hvis kineserne fortsætter med at kopiere. De var vist også engang i gang med at kopiere Lego, men det blev der sat en bremse for. Udenbare kommentar til Kurt Nielsen, at hver femte, der har outsourcet, hver femte danske firma, tager produktionen hjem igen. Jamen, det er jo ikke ked af, fordi jeg synes, at nogle gange så har man egentlig været for hurtig til at outsource. Altså, man har ikke fået undersøgt, hvad får vi egentlig ud af det her. Og jeg vil også godt sige, at der er jo ansat en masse mennesker, blandt andet i Udenrigsministeriet osv. Nu tager jeg ikke EU med, nu tager jeg bare på danske hænder. Jamen, som er med til at prøve at få virksomheder til at flytte dele af deres produktion eller hele deres produktion ud. Og jeg har nogle gode eksempler. Coloplast for eksempel. Nu ser vi, hvordan de flytter deres produktion rundt i hele verden. Jeg har været nede og besøge dem, hvor de har produktion nede i Ungarn. Det er næsten lige ved at stoppe nu, fordi nu kan de flytte det til Kina. De maskiner, de skal flytte, det koster måske 50 millioner. Det betyder intet overhovedet for at gøre det. Så de flytter rundt efter billig arbejdskraft. Men jeg kan give dig et eksempel for, hvordan overledes arbejdskraften er i Ungarn, for det har jeg set. Altså, hvor der er en maskine, der går i udu og begynder at sprøjte alle de der poser ud. Så står der en dame ved maskinen, der skal passe maskinen. Hun træder bare lige et skridt tilbage og står og kigger på. Og så er der en alarm, der lyder, så kommer der en eller anden funktionær løben og skal trykke på den der røde knap, som stopper maskinen. For det er jo ikke hendes arbejde. Det er jo forskellen på en dansk arbejder og så en ungarsk arbejder.
Og det er jo meget tydeligt, for jeg oplever selv, så det er ikke noget, jeg har fået at vide. Og men, det synes jeg er noget af det, som virksomheder skal tænke over, når de flytter produktionen nu, at det er altså en anden arbejdskultur osv. Så får vi dem hjem i stedet for, Knud Christensen, og det kan der måske også være for, for udlændinge hjem til produktion i Danmark, ikke? Og det har jeg da set, du har kommet til, at de kommer og vil gerne møde tidligt om morgenen og går sent hjem om aftenen, så det danske arbejdsmarked er også presset af positive ting udefra, ikke? Jo. Og jeg synes jo, det er rigtig godt, at man har, kan man sige, lavet det eksperiment med ligesom at outsource noget og forsøge det ud, og så finde ud af, hvordan er temperaturen rent faktisk hjemme for at få den her produktion lavet. For der er ingen tvivl om, at vi her i Danmark, der har vi en god arbejdsmoral i den bredeste del af vores medarbejdere. Ja. Men der er noget med arbejdsmoralen. Når nu jeg ser på, hvordan hvorledes, at mange af de østeuropæere, der kommer her, for eksempel dem, der arbejder i hele landbrugssektoren. Vi får udført en hel del arbejde i landbrugssektoren i dag, hvor vi har ikke danske medarbejdere, der overhovedet vil røre ved det. Og det her er jo en fordel af det åbne marked, og vi har prøvet at lægge nogle virksomheder ud, og vi har fået kontakt, og der er østeuropæere, der kommer her og udfører arbejdet. Og det er til danske overenskomster, og hvor det skal være noget med løndumping og sådan noget. Det skal være under, kan man sige, kontrolleret forhold. Det er betingelsen for det. Men vi har en stor fordel af, at vi netop har den her fleksibilitet på tværs af landegrænserne. Det kan ikke, altså, i min virksomhed, der kan man ikke bare sige, vi vil mule med røde og gule sten og færdig med det, fordi så er vi færdige. Vi er nødt til at prøve at brede buketten ud. Godt, at du og dit firma har en høj moral. Det er jo ikke alle, der har det. Kurt Nielsen, der har jo for eksempel for ikke bare kun en måned siden været sager fra metroen i København, hvor der har været underbetaling af arbejdere, der heller ikke har fået pensionstilskud og en masse andre tilskud. Men hvad siger du til situationen? Jeg synes ikke, det er rimeligt, og det tror jeg heller ikke, Knud synes. Det tror jeg faktisk, vi er enige om. Fordi at, det er ikke rimeligt, at man kommer ind på det danske arbejdsmarked og udfører store samfundsprojekter, som metroen jo er, til skatteborgerkroner osv., at man så der går ud og underbetaler udenlandsk arbejdskraft, så må man holde sig til de danske overenskomster. Det er også det, de har fået besked på nu. Men jeg synes godt nok, det har taget lang tid for at give dem den besked, og for at holde dem fast på, at de skal betale danske lønninger og ud fra danske overenskomster. Det skal Knud jo gøre, hvis han får arbejde. Ja. Så han er jo i en ulige konkurrence med sådan et italiensk selskab eller andre selskaber fra udlandet, som kommer op og dumper. Det synes jeg, det kan vi ikke være bekendt, at vi bruger skattekroner på det. Du har været op på, er det 110 ansatte eller sådan noget i din forretning? Er det på vej nedad nu, eller hvad? Nej, altså vi har haft en 6-7 år, hvor det har været rigtig svært at egentlig finde nogle job. Og fik man ind et job, så var det et spørgsmål om, hvad skal vi betale for at lave det job? Ja. Vi lægger på en 70-75 medarbejdere lige i øjeblikket. Og ud af de 75 medarbejdere, der har vi måske en 12-14 stykker, som er, kan man sige, indlejet igennem et bureau. Og det er andre nationaliteter, og måske hovedsageligt er det polakker der, som er meget specialiseret i lige præcis de opgaver, som de udfører. Ja. Og det må vi sige, at det er det ganske enkelt lige behov for nu. Fordi i dag er det blevet presset sådan sammen, når nu, at man har en tid til at regne tilbud ud, og det tegningsmateriale, det bliver færdigt osv. Den tid, den går fra den samlede byggetid, sådan at det hele det er presset, og derfor er det nødvendigt, at man i dag har nogle specialhold, der lige kan gå ind og løse de der mange forskellige opgaver. Og der må jeg bare sige, at der oplever vi jo en meget, meget større fleksibilitet i den arbejdsmængde, som vi rent faktisk har. Ja. Jamen, jeg vil godt sige, med hensyn til det der med fleksibilitet, der er lidt uenig med Knud, fordi jeg synes, at man fremhæver, at de der mennesker, de kan arbejde på alle mulige tider af døgn. Det kan de da også sagtens, for de har ingen familie, de skal hjem til. De har ingen børn, de skal hente i børnehaven osv. Det er jo det, der er problemet for den danske arbejdskraft. Det er, at de bor her, og de skal udføre det, som familien forlanger. Du kan tage gartneriarbejdere ned på Fyn, som bor i et enkelt hus sammen 12 mennesker, og det er ligegyldigt, forholdet kan være gode nok, det er ikke noget med det at gøre. Men de arbejder jo hele tiden, fordi de kan arbejde hele tiden. De skal ikke hjem og passe børn. Og det er jo klart, du skal mene det med rødder. Nej, det er sådan, det er. Ja, okay. Det er fakta. Ja, men Christian, jeg kunne se, at du var lidt uenig. Ja, men der er jeg meget uenig, og Kurt kan selvfølgelig vide det. Gardneri, det er nok rigtigt. Men de folk, som vi har indlejet her, der siger vi så, at det er 37 timer om ugen. Og der har vi, kan man sige, det er fordelt over hele ugen, inklusiv fredagen.
De folk, som vi har, der rejser ud, de rejser ud, og så har de flere timer om dagen, og så holder de så torsdag aften, for der er hjemme ved familien der. Men de her medarbejdere, de kommer de 37 timer. Så det er et spørgsmål om, at vi udnytter, kan man sige, folken på den måde der. Fordi vi ved jo, når de har været på arbejde i 8 timer, så er energien brugt for den dag. Og det er uanset, om man er dansk, eller man er polak, eller hvad man er. 8 timer, det er det, man kan yde, så er man klar til at yde dagen efter igen. Flere firmaer satser i dag på underleverandører. Det gør for eksempel et af de store i rengøringsbranchen, System Cleaners fra Aalborg, der producerer rengøringsmaskiner i avanceret teknologi til bryggerier, til slagterier og fjerkræslagterier. De afdelinger i Vietnam, i USA og så herhjemme. Nu skal vi høre, hvordan produktionen foregår. I Aalborg ligger System Cleaners, der producerer automatiske rengøringsanlæg. Slangerne de er beregnet til 50 bar og 70 grader temperatur. Der er fokus på kvalitet, når produkterne skal samles. Fremfor er en stor grossist, som har samlet de her ting for os i forvejen. Den del er der ikke mere. Så vi gør tingene selv i dag. System Cleaners har valgt at gå mod strømmen og indsource dele af deres produktion, mens andre elementer stadig kommer fra Fjernøsten. De få elementer her, vi får fremstillet i Kina, men vi er ikke særlig glade sådan generelt omkring samarbejde med Fjernøsten på grund af fleksibiliteten, leveringssikkerheden og kvaliteten. Der er nogle relativt store fejlmarkeder, så vi bruger en del ressourcer på og tjekke op på tingene 100%. Men trods manglerne har prisen i dette tilfælde været en afgørende faktor. Førhen har vi produceret de her rør selv. Ja. Så det er simpelthen stykket sammen ud af nogle svejste emner. Mm. Men det har været altså godt og været 60% dyrere end de støbte emner her. Ifølge System Cleaners direktør Niels Clausen forsøger man så vidt muligt at bruge danske leverandører. Det bliver alt sammen monteret her i Aalborg, men stumperne får vi fra et stort netværk af underleverandører, og de her underleverandører kommer hovedsageligt her fra Danmark. En lille del af det kommer fra udlandet. Og der er klare grunde til at vælge danske leverandører. Hovedsageligt fordi det er det, der er nemmest med at gøre. Vi kender kvaliteten, vi kender leveringstiden, vi er meget tæt på vores underleverandører, har et tæt samarbejde, og vi har en forholdsvis kort leveringstid, så vi er afhængige af, at vi kan få delene til tiden, og ikke har tingene på undervejs flere måneder fra blandt andet Kina. Teknologi og know-how skal sikre de danske arbejdspladser i fremtiden. Vi har ikke i sinde at hverken flytte produktionen eller delvis produktion til udlandet. Vi sælger kvalitet, vi sælger ikke på pris. Vi er vel derhen, hvor avanceret teknologi er måske vejen frem i andre nordiske sammenhæng. System Cleaners er et af de to store virksomheder i verden, og det andet er vist også Aalborg Gensis. Så vi kan komme langt med teknologi, men skal vi producere hjemme, eller skal vi til udlandet? Mønstret ser ud til at være, at vi producerer mere og mere hjemme, Kurt Nielsen. Jamen det, der er vigtigt for den virksomhed der, det er, at de kan få ting leveret næsten fra dag til dag. Det kan de ikke, hvis de skal producere det i Kina. Så var det for lang tid, inden de får det. Og som man selv siger, så er der også fejl og så videre. Men bortset fra det, så er fleksibiliteten i, at man kan få leveret de varer, man skal bruge for at samle et komponent eller en maskine, eller hvad det nu er, at man kan få det næsten fra dag til dag. Og det synes jeg, det er det, som det her indslag det viser. Og det er også det, som gør, at mange virksomheder er nødt til at flytte deres produktion tilbage, fordi deres kunder forlanger. Jamen, når de bestiller noget, så skal de helst have haft det i går. Og sådan er det jo, det er ikke nu også godt. Sådan hænger det jo sammen nogle gange. Og derfor er muligheden for at få det fra Kina, den er mindre. Nu Christensen, du har jo egentlig tre kasketter på i det her program. Du er borgmester i Vesthimmerland, og du har din egen forretning. Og nu skal vi lige høre om, hvad du siger som formand for Dansk Byggeri, altså arbejdsgiversammenslutningen. Hvad siger de til en outsourcing-debatten, hvis vi nu skal sætte punktum for den? Hvad skal vi satse på, og hvilke grænser sætter I?
Jamen, vi skal stadigvæk satse på, at vi har, kan man sige, et helt bredt samarbejde. Vi skal stadigvæk satse på, at vi ikke bare skal regere i den ene kommune, og kommunegrænsen, den betyder meget. Det der, vi er nødt til, og det har vi også vist eksempel med her i Nordjylland, alle kommunerne står sammen. Vi skal være parat til at arbejde på tværs af vores landegrænser osv., og det glæder mig selvfølgelig meget, at vi her, kan man sige, slår udlandet på nogle kvalitetsprodukter, og derfor vi indsourcer igen. Jeg synes, at med den her udvikling, der har været, det gør altså, at vi bliver stærkere til at kunne producere, fordi det er jo helt afgjort, at der er nogle af de medarbejdere, som har været med til at producere de ting her for det virksomhed her, at de netop er gode nok medarbejdere, men de mangler bare noget struktur i deres dagligdag. Og det gør, at virksomhederne så, når de søger, kan man sige, kvalificerede medarbejdere, at så har vi så dem. Så jeg synes, den fleksibilitet, vi har ved outsourcing, insourcing, det er perfekt, og det er den vej, vi skal, for at vi også i fremtiden kan konkurrere med den omgivende verden. Ja, så Kurt Nielsen kigge lidt på Nordjylland kontra det øvrige land, ikke? For jeg blev mærke i den første debat, det her den anden debat af tre om nordjysk arbejdsmarked. Lene Kjeldgaard Jensen, borgmesteren i Thisted, sagde faktisk, at jamen, de kan ikke byde på større anlægsopgaver. Det har de ikke firmaer til i Thisted, når for eksempel Hanstholm Havn har et milliardprojekt. Så der kommer ikke nogen arbejdspladser til Thisted ved, at der bliver nogle statslige udliciteringer. Skal vi regne med, at vi får større hjælp fra staten fremover, eller skal Nordjylland rykke sammen, eller de 11 nordjyske kommuner? Jamen, jeg tror da, at sådan et projekt som i Hanstholm, der vil der også være noget lokal arbejdskraft, der kan komme ind og få noget arbejde ved de firmaer, der er budt på det. Det tror jeg på. Altså, det er ikke sikkert, at det er et Thisted firma, der får arbejde. Det tror jeg ikke på. Men altså, der kan godt være lokal arbejdskraft, der kommer ind og får arbejde. Det gør Knus og andre firmaer inden for byggeri. De tager jo også lokal arbejdskraft, hvis de passer ind i den produktion, der skal laves. Og det kunne jeg godt forestille mig, at det deroppe, det er sådan noget med nogle store gummikæder, så det kan man sagtens finde nogen til at køre med også, ikke? Ja. Men bortset fra det, så for os at vende lidt tilbage til den der med insourcing, så kan vi godt have lov til at sige her, at i industrien, der har vi faktisk inden for de sidste 5 år forøget produktiviteten med over 30%. Det er jo også en af faktoren for, at man flytter ting hjem, fordi produktiviteten er bare blevet højere og højere og højere i industrien, altså inden for jernindustrien. Og derfor synes jeg, at det også er et af parametrene. Så synes jeg, hvis vi er ved at afslutte, så vil jeg godt lov til at sige, at man støtter virksomheder, der vil flytte ud fra Udenrigsministeriet, alt muligt andre, man har ambassaderen til at hjælpe, og alt hvad der overhovedet kan være. Men endda også, vi havde en diskussion her før, at EU også har givet støtte til, at man skal flytte ud. Det synes jeg altså er helt vildt. Men bortset fra det, så synes jeg, at man burde i Udenrigsministeriet også, eller et af ministerierne, have en taskforce, der gjorde, at man hjalp firmaer med at flytte hjem igen. Og måske, nu siger jeg noget, som ikke vil måske falde så god jord, gav dem skattefradrag for at komme hjem og etablere sig igen, fordi de måske skal oprette en virksomhed. De skal måske sætte nye maskiner ind, købe nogle nye maskiner, som Hans Feder har gjort, for eksempel. Der kunne man godt give dem et ekstraordinært skattefradrag for at komme hjem igen. Det støtter hele samfundet. Det hjælper hele samfundet. Ja, hvad siger du, Knud Christensen? Det er slet enig med Kurt i, at vi skal til at begynde at betale virksomheden for at flytte hjem igen. Vi skal hele tiden arbejde på, at vi får udviklet nogle produkter, og vi får noget produceret, og vi kan man sige, eksportere til verden som sådan. Og de virksomheder, der netop vælger at være under polsk flag eller tysk flag eller noget andet, det skal de simpelthen have lov til. Hvis sådan, at de flytter hjem igen, så er det fordi, at vi har en bedre kvalitet, vi har et bedre system, vi har en bedre organisation herhjemme i Danmark. Og det kan passe, at vi skal alle sammen leve af tilskud. Nej, lad virksomhederne selv finde ud af det her. De har råd til at flytte ud, og de har råd til at eksperimentere, så er de også råd til at flytte hjem igen, hvor de netop kan få det produceret under danske forhold. Godt så. Nu skal vi kigge på... Jeg kan godt lige sige noget til det der, fordi det er jo ikke rigtigt, hvad Knud siger, fordi de virksomheder, der flytter ud, de får jo skattefradrag i de lande, de kommer ud i.
De betaler jo ikke så meget i skat, virksomhedsskat og alt muligt andet. Overskudsskat. Det vil ikke knude lige så godt som jeg ved. Men det må vi så sige, det er jo et af de helt store problemer, vi har i Danmark. Det er, at vi er så beskattet. Vi er brandbeskattet hele vejen rundt. Og det er en af de udfordringer, som vi har. Og hvis ikke den danske regering, uanset hvem der sidder for enden af bordet der, hvis ikke de finder ud af, at vi netop får skatten sænket, så får vi stadigvæk den her diskussion i de næste 30 år. Skatten, den skal ned, både på arbejde og virksomhedsbeskatning. Det er en konservativ borgmester fra Vesthimmerland. Okay, vi tager en lille tur mere til Henning Jørgensen, arbejdsmarkedsforskeren på AAU, fordi der er også problemer jo, når man åbner det danske arbejdsmarked, eller åbner EU-arbejdsmarkedet. Der er i hvert fald risiko for det, vi har været lidt inde på, social dumping og løndumping. Vi har jo fået et større EU, og vi har fået et åbent arbejdsmarked. Der kommer mange østeuropæere, der ikke er vant til de danske lønninger hertil. Kan man tale om løndumping som et sideproblem så? Løndumping er et problem. Social dumping i en bred forstand er et problem på det danske arbejdsmarked. Og det har vokset sig særligt stort efter 2004, hvor vi fik 8 østeuropæiske lande med i EU. Det er først der bevægelserne over landegrænserne rigtig sætter ind. Og det er jo det, der i Danmark, der er det ikke ulovligt at tilbyde sin arbejdskraft til en lav løn, fordi hvis det er uden for det overenskomstdækkede område, så er der ikke noget lovgivning, der sikrer, at du skal have en bestemt løn. Danmark og Sverige og Italien, det er jo næsten de sidste lande i EU, der ikke har en lovbestemt minimumsløn. Og derfor gælder det jo om at få organiseret de østeuropæere fra fagbevægelsens side. Det gælder om at få lavet kollektive overenskomster, for ellers så sætter det pres på, at politikerne skal til at gribe ind, som de har gjort de fleste andre steder med en minimumsløn. Og så afskærer man jo arbejdsmarkedets parter for at bruge de kampmidler, der er normalt for at få overenskomster oprettet. Man kan ikke stoppe vandringen over landegrænser. Det er en grundrettighed i EU med arbejdskraftens frie bevægelighed. Derfor gælder det om at sige, at det er et godt tilskud til det danske arbejdsmarked. Det er også kulturelt måske også noget nyt at få nogle andre typer af mennesker med ind. Og derfor gælder det om at værne om dem, men gøre det på en måde, så man også får det integreret på det danske arbejdsmarked og integreret i den danske reguleringsmodel. Så kan vi stadigvæk fortsætte med at få vækst og velfærd sikret. Skal vi satse på lige løn for lige vilkår, også for østeuropæere? Korte kommentarer, inden vi skal til at runde af, Kurt Nielsen. Nå, men jeg synes jo, at hvis østeuropæer kommer herop og arbejder på en normal overenskomstmæssig løn, så har ingen problem med. Men altså, hvis der er sådan, det er løndumping, som vi har set, nu er ikke så meget inden for byggeri mere, bortset fra det der med metro og alt sådan noget, men alligevel så er det sådan, ændrer sig lidt. Det er mere andre steder, vi ser. Nu ser vi rengøringsbranchen for eksempel, og så videre, hvor der er meget løndumping, og det bryder mig ikke om. Altså, det må være sådan, at man skal have en ordentlig anstændig løn for at arbejde i Danmark. Og det er du vel enig i, Knud? Jamen, altså, der tror jeg ikke, Kurt, at vi kan blive en hel masse uenige. Derfor, jeg synes, at vi har en stor udfordring i øjeblikket, det er, at nu skal vi jo sørge for at få integreret mange af vores flygtninge, der kommer her til, de skal ud på det danske arbejdsmarked. Og samtidig med, at vi har 50.000, måske 70.000 arbejdspladser her i Danmark, der bliver besat af østeuropæere. Det, som jeg synes, det danske samfund glemmer, det er de unge mennesker, som ikke har fået en uddannelse, som står i kø mange steder og ikke kommer ind på det danske arbejdsmarked. Mm. Der synes jeg, at det danske samfund netop har svigtet. Men det er jo lettere at få en østeuropæer ind på arbejdsmarkedet, som er uddannet og som kan nogle forskellige ting. Jeg synes bare, at vi har glemt den ungdomsovergang, som ikke er kommet ind på det danske arbejdsmarked. Yes. Og så skal vi til at runde af. Kurt Nielsen, skal vi satse mere, også fra fagbevægelsens side, på EU-støtte og hvad hedder det, i fremtidige produktioner? Eller hvad skal målet være, som du ser det, for den nordjyske vækst? Jamen, altså, målet skal ikke være, at vi skal have EU-støtte. Altså, det mener jeg faktisk ikke. Jeg mener godt, at vi har virksomheder hjemme, som kan klare sig selv uden EU-støtte. Og det har de bevist, at det har de kunnet. Det kan godt være, at der er nogen, der måske starter en ny virksomhed op, der skal lige have lidt hjælp til at komme over nogle af de hurdler, der er i det danske system, for at kunne starte noget op, iværksætter og alt muligt andet. Ja. Men bortset fra det, så synes jeg ikke, at vi skal ikke leve af EU-støtte. Det er ikke meningen med. Nu Christensen, hvordan ser du fremtiden for en nordisk vækst?
Jamen, Nordjysk Vækst, det er afhængig af, at der netop kommer nogle EU-midler. Vi kan bare sige, at på den sidste programperiode, hvor vi fik 1,3 milliarder kroner her til Nordjylland, til nordjyske innovationsvirksomheder, som netop opfandt nye produkter og nye produktionsmetoder osv., det har vi behov for, og jeg mener, at det her, det må være det brede EU. Det kan ikke være rigtigt, at vi i Danmark skal holde os fuldstændig tilbage fra EU-tilskudsmidler, og så se andre lande, de faktisk prøver at plante nogle nødtræer et år på 50 hektar, og så tre år efter, så pløjer de bare det hele til, og fordi at udnytte det system der. Så derfor skal det bare være med styr på de midler, der bliver uddelt til netop de der støtteprogrammer. Yes. Vi siger tak til Kurt Nielsen, tidligere formand for Dansk Metal i Aalborg, og til Knud Christensen, borgmester i Vesthimmerlands Kommune. Det var den anden af tre tv-debatter om nordisk arbejdsmarked. Vi kommer tilbage med den tredje senere. Tak for nu.